Hej og velkommen til Kabbelejpe. I dag der bliver det en stor dyst imellem liv og død. Eller nej, vi skal male på kager. Det var Leipe, der kommer og udfordrer mig. Prøv at høre. Jeg synes, vi skal lave en konkurrence om, hvem der kan lave de flotteste julekager. Ja. Og så tænkte jeg, fandens chatterlejp, lad os gøre det. Det er det, der skal ske i dag. Det bliver sjovt. Hvad er reglerne? Hvad, er det, hvad går det ud på det her? Vi går ud på, at vi skal bage en småkage. Når de er færdige med at bage, så skal vi pynte dem med ja. Et eller andet fint. Helt specifikt gør det, at vi bærer nogle småkager. Leipe, hun dekorerer sine, uden jeg må se dem, så jeg ikke kan få noget inspiration eller noget. Jeg sætter mig ned og dekorerer mine træ, så får vi faktisk en dommer ind, som vi har fået til at komme. Så det skal I også glæde jer til til allersidst. Det er faktisk næsten ligesom, hvad hedder det, bagdysten. Mm. Det er bare den store kagedyst 2021. Jeg vil bare sige, at ham, der kommer ind og bedømmer kagerne, det er faktisk en, som jeg selv vil betegne som ret professionel i, at han ved præcis, hvad han vil have. Ja, han ved også meget om kager. Ja. Så jeg tænker, at du gør det, du er kagemor. Vi gør det sammen. Jeg går og lægger mig på sofaen imens. Man tænker jo rigtigt, at nu skal hun jo sikkert ud og bage en rigtig god småkage. Mm. Nej, det skal jeg ikke. Jeg snydt lidt, fordi jeg synes, det er sådan lidt den ligegyldige del. Så. Hvorfor en pebernød dig? Fordi det var det eneste, der var. Så velkommen til Leipes pebernødkagekøkken. Okay, hvordan gør vi det her bedst? Det er der i kagen. Ej, fuck. Hvorfor tager du den med hakker i? Altså, den er helt... Jeg tror ikke, det var skide godt, at vi lod den stå udenfor. Hvordan er det her blevet mit køkken lige pludselig, hvor det var der skulle have lavet de kager her? Du overtog. Ja. Det var meningen, at de her kager gerne skulle blive helt flade. Jeg har lidt sådan et par nøje over, om vi laver dem, og så blev de sådan... ligesom en pebernød. Så, Leipe, så fik vi lavet kager. Vi har faktisk lavet vores egen. Ja. Fuck, mine er store egentlig. Jeg har lavet de tre her. Leipe har lavet de der tre der, og jeg ved ikke lige helt, hvad Leipe har lavet der. Men det er sådan, man kan allerede se, jeg har i hvert fald en plan. Kasper, jeg er lidt i tvivl. Har du en plan? Selvfølgelig, jeg har da tænkt, hvad jeg gerne vil. Jeg laver bare tre rigtig, rigtig flot. Hvis du skal til at lave et eller andet krybbespil eller sådan noget, så gør du bare det. Nå, hvad hedder det? Men de skal lige ind i ovnis. Yes. Det smækker kagemor lige med. Er det varmluft, eller? Det skal jeg lige, det ved jeg altid. Tog ind til den der bløde forvarme oven til 200 varmluft. Så 200 varmluft der, så kagerne i gang. Jeg tror, at de der små bolde, du har lavet der, de bliver gennemristet, bare lige så du ved det. Det kan jo være, der sidder nogen derude, ikke, og er en dejekspert, og tænker, hold kæft, nogle idioter, altså pebernøddej, og de bliver bare så tykke her, der er mega latterligt. Må jeg lige sige noget? Jeg tror ikke, der er nogen af vores seere, der er dejeksperter. Det ved du da ikke. Hvis der er en, der er uddannet dej derude, så må de godt lige skrive det. Nå, ovnen den er varmet op, så vi skal bare have den i 9 minutter. Og den er ikke dej. Så er det bare at vende. Lad dysten begynde live. Sæt i gang. Okay, så er det min tur. Jeg har faktisk lagt en plan. Jeg tænker, at jeg vil fokusere al min energi, i hvert fald bare på én af kagerne. Hvor jeg tænker, at Leipe hun vil bruge al sin energi på flere af dem, og så ender hun med bare at lave magtværk. Altså, jeg ved ikke, om I allerede måske har regnet ud, hvad... lidt brændt på. De fik måske lige et par minutter for meget. Jeg kan allerede sige nu, at jeg tror lidt, min idé den går lidt i vasken, fordi... Jeg tror ikke, de her tusser kan se særlig godt på de kager her. Så det der med at farve... Vi prøver, om det overhovedet fungerer. Det kan man overhovedet ikke se. Jeg har jo valgt at lave mine runde ved, at jeg har gjort det. Så tænker jeg, at vi kan lave sådan en julekugle. Vi laver en julekugle, venner. Vi har købt sådan nogle spiselige tusser. De er ikke spiselige. Men du skal ikke kigge lige. Nej, hun står ude foran vinduet. Før han fandt en julekugle ud. Den var bare helt rød af den, ikke? Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Altså, det er jo bare lidt noget lort, at man ikke kan... se, hvad det her det sådan skal blive. Det kan godt være, at jeg ikke kommer til at bruge sådan alle af de her klodser her. For jeg kan allerede se nu, jeg har fucket lidt op. Sådan der, okay. Sådan fungerer det. Ej, nej, nej. Okay, nu er det jul, mand. Ja, ja, ja. Ej, kan man ikke lave det om? Lige nu er det, ser den lidt syg ud. Gul eller blå? Vi tager gul. Slip, dip, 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 dip. Jeg ved jo godt, at mit det bliver jo bedre end Kaspers, uanset hvad. Altså, det gør det jo. Nu er det jul igen, og nu er det... Ej, nej, nej, nej. Shit.
Og det er det til, vi kun har. Ej, man kan slet ikke se den gule her. Eller vi var ude at handle her forleden, hvor vi gerne ville have sådan glasur. Og ja, jeg ved godt, vi bare kunne lave vores egen glasur. Men vi ville gerne have sådan nogle her. De virkede bare mega nemt. De havde så desværre kun farven i rød. Spillemand, beløs din op. Dans nu med din egne krop. Jeg har slet ikke gennemtænkt det her. Altså, er det mega dumt det her. Altså, seriøst. Hvis vi skal gøre det her næste gang, ikke, så vil jeg have glasur. Altså, de her tusser, hvad fanden, altså. Kæft, det er godt. Jeg ved ikke helt, hvad det ligner, men det er fandme en julekage. Den kommer over på fadet med det første submission julekage her. Okay, næste. Jeg går lidt fra det der med kun at bruge tid på en, fordi at, jeg er bare fyldt med idéer. Jeg tænker at lave et sådan et her. Nu må jeg ikke sige noget, fordi Leipun sidder derovre. Jeg ved ikke, om det her det måske kan fungere som en anden form for noget lim. Og jeg vil egentlig gerne have farvet dem her. Det er også bare irriterende, de her kager, de sådan blevet næsten sorte. Altså, så ligegyldigt hvilken farve man sådan tager på dem, så vil det jo bare slet ikke fungere. Men jeg er bare sådan sikker på, at Kasper, han tænker bare, han har bare professionel kage. Det, hvad hedder sådan, dekoratør. Altså, det hurtige derude vil hurtigt kunne se, hvad der er, jeg laver lige nu. Nemlig et juletræ. Jeg tænder jule. Jeg har hånden kære med, og de lader mig ikke. Ikke hvor lækkert det er at spise de her kære, jeg bare har stået og nedåndet på. Der er sådan en stjerne oppe på toppen her. Den kan man overhovedet ikke se. Man kan ikke se den gule. Fiasko, mand. Næste kikskage. Jeg har ikke set hans kager, men jeg kender Kasper. Jeg vil i hvert fald blive over... Ej, fuck! Hvis jeg var med i Squid Game lige nu, ikke? Så var jeg da i hvert fald død. Ej, det... Alt går galt. Alt det, jeg havde tænkt, det går bare galt nu. Hvad er det her? Ej... Altså, jeg overvejer lidt, og så skærer den her. Nej, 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 nej. Ikke fordi det blev sådan vildt meget bedre, men... Altså, kan I se sådan den idé, jeg faktisk ville have haft? Altså... Man tænker bare, at den her video vil bare blive sådan en syg video, hvor det bare bliver sindssygt flot og sådan noget der, ikke? Og hvor folk bare vil falde bagover, og så ligner det kraftedme med bare et eller andet, en toårig har lavet, altså... Og fyret ud af numsen. Altså, det er jeg er slet ikke kreativ overhovedet, ikke? Altså Kasper, han sagde, at der er ingen af vores følgere, som laver kager eller sådan noget. Altså helt seriøst, ikke? Hvis I er sådan nogen, der er sygt kreative med kager og kan lave en eller anden flot dekoration eller en sjov eller sådan noget, vil I så ikke tagge mig på Instagram. Men vi har også lavet en kage før for Minecraft, hvor vi skulle dekorere den. Det blev sgu flottere end det her. Nej, der er jo ikke noget. Hvad? Den er helt ikke tegnet på. Og så er der bare lige en drillenæs herinde i under. Jeg opgav lidt, altså det skulle have været en nisse med en hue på, ikke? Men man kan jo ikke engang se farven. Jeg tror, handler det ikke også bare lidt om de produkter, man bruger? Altså. Jeg er skuffet, venner. Det her, det kunne ligne noget, Kasper har lavet. Godt, jeg har lavet mine tre nu, og så må vi se. Jeg glæder mig til at se Leibis, for jeg er sikker på vinderen. Han sidder lige her. Men ved du hvad, det er fuldstændig lige meget, om jeg synes, jeg har lavet det bedste, eller Leibis synes, jeg har lavet det bedste. Det er dommeren, der afgør, hvad for en, der er den pæneste. Jeg håber bare, at ham, der skal bedømme, at han kan se sådan, hvad det skulle have været, og ikke hvad det er blevet til. Imens vi lige venter på, at vores dommer, han kommer. Ja. Så vil vi åbne vores adventskalender. Fordi som vi har nævnt før, så går vi jo til diætist. Og det er jo mega nederen. Vi er i december måned og med pakkekalender og søde sager og sådan noget. Det her, det er den Leibe, hun har pakket ind til mig. Der står den 9. Det er det ikke i dag, men det har jeg fået lov til at tage den her, fordi jeg muligvis har en idé om, hvad der er inde i. De her pakker får jeg hver dag pakket ind sådan. Så ja, det er sådan. Nå, men må jeg pakke mine op først? Jamen, det synes jeg. Ej. Nej, det er en cola. Kap, sagde I, Leibe, ikke lige, I var ved at prøve at tabe jer lidt.
Jo, men der er 0 kalorier i, ligesom en Pepsi Max. Og det er ikke sponsoreret, men det er en noget pakkalender for dem. Så alle de ting, vi får, det er alle mulige søde sager, som der ikke er noget sødt i. Ja, og så kunne vi også være med. Ej, live. Hvor var det pænt pakket ind. Ej, hvor dejligt. Den er bare helt krøllet. Ja, jeg har overhovedet ikke mærket på den. De her Isis-produkter, altså, det er et godt alternativ til alle de andre ting. Og nu får vi faktisk muligheden for at... får vi muligheden for at smage nogle af deres forskellige produkter. Jeg fik en tola, og Leif fik et marcipanbrød uden nogen kalorier i. Nemlig, der kommer dommeren, som skal bedømme kagerne, og så må vi se, hvem han siger vinder. Kagedysten 2021! Vinderen bliver Kat! Kagedysten, det er godt nok et dårligt navn. Kagedysten! Altså, det er jo jule. Jule. Julekagedysten. Vi kan jo godt lave det måske til påske, hvor vi så bare laver påske. Hvis folk godt vil se en påskeversion af det her, så skriver de, hvis man gør. Altså det her hvide chokolade. Du har lige stået og snakket så godt om det. Jamen det er gode, altså der er mange gode produkter, men den her, det... Vi bliver der tilbage. Ej, prøv lige at smage den her. Når kæren skal... Den bliver godt nok. Ej, det er det der ovenpå, der ødelægger. Som skal bedømme vores kager. Karl, nu skal du høre godt efter, inden du vælger, ikke? Mm. Nu, den... Yeah. Ja! Du skal kigge rigtig godt på den, og så skal du sige, hvilken kage... Yeah. Far smelter forkert. Så skal du sige, hvilken kage, du synes er pænest af alle dem her. Yeah. Kig lidt på dem, og så hvad for en, så tag den, du gerne vil spise. Spændende. Spændende. Hvad for en har du lyst til at spise af dem? Det var simpelthen den der, du valgte, eller hvad? Var det godt? Så du synes ikke om med den lille nisse og med den med nissen og juletræet og det, Carl? Har den der vundet, eller hvad? Det har den. Det er bare. Er den flot? Ja. Kan du give mor en high five? Yeah! What a science get! Det er mors dreng, det her. Jeg tror, vi har vinderen herovre. Nej, det er mor, der vandt. Ja, det ligner jo slet ikke noget. Så smager jeg selv på den. Men jeg tænker, at I må også... Jeg tænker, at I må jo også gerne være med til at bedømme i kommentarfeltet, hvilken kage I måske synes var flottest. Jeg ved godt, at kagerne måske ikke lige sådan... Vi siger tak, fordi I så med. Hvis I vil se mere kagedyst eller alt andet julerelateret, så skriv dernede. Husk at trykke subscribe, husk at trykke abonner, husk at tjekke kappalife.dk ud, hvor I kan få en masse lækker merch. Og tjek det andet link dernede, hvor I kan købe nogle plakater. Og så skriv lige, at Carl han var en suveræn dommer, som lige har sovet 4 timers lur. Han var bare... Han var fit for fight. Ja, de er gode, ikke? Hej hej. Hej hej. Kan du sige hej hej? Hej.